6 YouTubere har allerede vinket farvel til de 100.000 kroner. Men her ser I de 12 overlevende, som er klar til at lægge blod, sved og tårer for at nå hele vejen til finalen. Men i dag bliver der altså sorteret 4 fra. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så tjek da lige første afsnit ud, inden du ser den her video. Hey og velkommen tilbage til Shaz og Mikas Gameshow! Lykke til alle jer, der er gået videre! I er et skridt tættere på at vinde 100.000 kroner. Som I nok kan se, så har vi allerede gjort lidt klar til den her dyst, der er i dag. Er der nogen af jer, der kan gætte, hvad det er? Nu er man kage. Puslespil? Ja. Skal vi ikke bare afsløre det? Velkommen til den store kagedyst! Jeg elsker kage! Vi er fucked. Jeg har spist meget studenterbrød, så jeg har godt styr på det. I dag skal I lave den flotteste og lækreste lagkage. Til os! Hey. Og I kommer til at blive bedømt på smagssammensætningerne. Konsistensen. Og selvfølgelig udseendet. Man bliver altid bedømt på udseendet. Det er rigtigt, Kasper. Nå, men lad os lige få reglerne på plads. De 12 YouTubere bliver delt op i 6 holdfarver af 2 og 2. De kan ikke selv bestemme deres partner, da de trækker en tilfældig farvet t-shirt. Hvert hold har 30 minutter til at lave den flotteste og lækreste lagkage, og alle har de samme ingredienser til rådighed. Det eneste krav er, at det ydre på kagen skal repræsentere holdfarven, og at den skal stå færdig efter 30 minutter. Er I klar til at få lavet nogle hold? Ja. Jack, stik den vej. Hvad hedder det? Er du klar til at vælge en t-shirt? Ja, ja. Nej, det er her over. Du vælger bare en random t-shirt. Nej. Tag den. Yes! Du kan bare gå ned til det grønne bord. Nej, jeg er lige ved at besvime her. Nej! Nej, det er en god farve. Jeg tager en pink nu. Wow, sygt nok. Gul er meget sød. Ja. Det er mange forskellige hold, der kommer lige nu. Yes! Ja! Hold da op, du rødder i den, hva'? Og jeg tager rød. Du har lavet kage før, ikke? Velkommen. Nu tager vi den her. Jeg har nogle gode ting. Fondant er det hele. Ja! Okay, de er farlige. Nej. Det var Tobias' drøm, jo. Vi har en lyserød, så den må vi ikke fuck op. Den må vi ikke. Nej, selvfølgelig ikke det. Nu må du da stoppe. Ja, jeg har bare. Nu er der altså 2 blå og 1 gul tilbage. Hvem vil vælge først? Hvad så? Tag den her. Ja. Det er blå. Du er alene lige nu. Og det vil sige, Mikkel, du ved faktisk, at du skal enten være på hold med IQ eller Christian. Okay, cool. Okay, så det er Emil eller Søndergaard. Yep. Er vi der? Ja. No. Det var simpelthen Søndergaard! Let's go! Og det betyder simpelthen, at Christian, du er på hold blå. Tillykke! Smut dig ned med dig. På gult hold har vi Søndergaard og IQ. På pink hold har vi Tobias Møller og Lærke Bensen. På rødt hold har vi Elias Hole og Robin. På blåt hold har vi Mikkel Treer og Christian. På grønt hold har vi Jackstad og Spørg Kasper. Og på orange hold har vi Natasha Vind og Louise Madsen. Så fik I jeres hold. Er I tilfredse med jeres holdfarver? Ja, ja. På hver jeres bord står en kasse med ingredienser, I kan bruge. Der er nogle ingredienser, som passer rigtig godt til jeres holdfarve. Og bag os har vi altså også en masse ingredienser. Her er det første mølle. Det vil altså sige, at hvert hold kan vælge 6 ting hver. Og når man har valgt en ting, så skal man bruge den i kagen. Når vi er færdige med de her lagkager, så skal de jo bedømmes. Men Jasmin og jeg, vi er jo ikke de største eksperter inden for lagkageområdet. Så derfor har vi inviteret en lille gæst i dag, som skal bedømme jer. Ej, hvad er Hej, Mikkel. Goddag. Nu skal vi tage os sammen nu. Ja. Er I blevet lidt mere nervøse nu? Ja. Nej, han er en syg mand. Nu skal I rent faktisk præstere over for en, som kan finde ud af at bedømme en kage. Ved, hvordan den skal se ud, ved, hvordan den skal smage. Så... Og ved, hvordan den skal bygges op, fordi man kan ikke bare kaste noget sammen. Hvad kommer du til at bedømme de her lagkager på i dag? Nu ved jeg jo, at de er lidt under tidspres. Men de er 2, så jeg har alligevel meget høje forventninger. Og jeg kommer til at bedømme på, hvor flot kagen er, hvor kreativ den ser ud, men også hvor æstetisk smuk den er, og også hvordan den smager. Den her konkurrence vil jeg ikke selv kunne være med i. Nej, det tror jeg heller ikke. Det er meget godt, det gør også. Er I klar, venner? Ja. Ja. Klar? Parat? Kage! Ja! Shit!
Nej. Vi har det alle sammen. Det vi havde tænkt os. Okay, jeg læser på instrukser. Nu har vi 2,5 dl. Vi har ikke en dl mere. Nej, vi har ikke. Men det, det var der da. Shit. Hvad har vi? 1, 2, 3, 6 ting. Jeg tror ikke, vi skal bruge så mange. Skal vi bare prøve at hælde lidt mælk i gang? Ja, vi prøver bare. Det smager sikkert godt. Ja. Fuck! Okay, vi må hellere begynde at røre noget creme, mand. Nej, det er godt. Det laver der, Hansen. Det er sådan, man pisker fløde, eller hvad? Lidt mere. Kom, kør. Kan vi ikke gøre det hurtigere? Lidt hurtigere. Nå! Det ligger i håndledet. Det begynder allerede. What? Og så går han længere og længere ned i hovedet. Ja, jeg har en virkelig god plan nu. Så jeg fik noget kalus. Ja. Det kan man bruge, så det kun er flødeskum. Noget vanille smag. Ja. Kirsebær. Lægger op til det orange. Jeg synes, det kunne blive mega pæn look med sådan en marcipan. Og så kunne man lave noget med det orange med noget rosa. Vi har fundet det. Forstår du bryllupskage? Jeg er helt med. Jeg har jordbær. Nice. Jeg har den her. Hvad er det, vi skal have? Vi er the underdogs. Hvad betyder det? Er det en god ting? Det betyder, at der ikke er nogen, der forventer noget af os. Hvad fanden er det her? Hvorfor er den så tynd? Det ved jeg ikke, men du skal piske det her, for jeg har ikke muskler. Vi har talt om det her. Og det skal bare piskes. Ja. Og det er du sikker på. Ja. Og man kan ikke gøre det forkert. Kan man gøre det for hurtigt, for langsomt, midt i vandet? Det ved jeg ikke. Det er vigtigt at have håndledt med sig, når man gør det her. Hvis du ikke har håndledt med, så bliver det ikke en god kræv. Det sagde far altid. Fandt, hvor hårdt det her, Jens. Vi kører æstetisk simpelt, men med en flot, sprød overflade. Det er en sommerdag. Vi har blomstertema. Der kommer til at være nogle margariter, der kommer helt farvet. Så indeni, så kommer der til at være og knuste makroner. Jeg er seriøst færdig. Og så skal jeg begynde på kagecreme, eller hvad? Ja, det var det heller. Vi vil gerne lave en hjerteformet kage, så vi skal have skåret dem her ud til et hjerte. Og så vil vi have lagt et rødt lag af det her henover. Det bliver rigtig fint med lidt jordbær. Og noget chokolademousse og noget blødskum. Gør jeg det her for hurtigt? Ja, eller for langsomt? Vi kan jo godt lide farven lyserød, og jeg har bemærket, at du også har lyserød på i dag. Ja. Jeg vil gerne have, at du har en mente, og du ligesom skal elsker det. Og så elsker jeg, at du er i gang med en meget brun creme nu. Tak, tak. Det er godt. Min største udfordring lige nu er nok, at vi kun har et piskegris, og der er to ting, der skal piskes. Gud, ja. Den her fløde, den skal bare i kassen. Svinger om i gang. Der. Skulle vi have vasket fingrene i begyndt? Åh, ej, hvor klamt. Skal vi spise det der? Den skal jeg ikke smage på, tror jeg. Ej, den er da blevet helt... Den er skilt, den der. Den er ikke skilt på nogen måde. Lad mig sige det sådan. Hvis du pisker i 30 sekunder mere, ja, så har du smør. Ja, det er fint nok, at de har smør på den, vi er ved at lave. Du skal ikke? Jeg siger ikke noget. Du holder i kraft, det er skal vi fyre blå i den her? Skal være blå? Okay. Er det flødeskum? Nej. Det er kagecreme. Er det nøjeren? Oh, nej. Okay, stop. Det der er totalt... Jeg tror, det er fint. Jeg har en smil. Hvad siger du til blomsteren, sommeren? Anemoner. Gule. Margariter. Kan I nå det? Hvorfor har I lavet jeres lavkagebund så små? Tak til Skårsager. Vi synes, at det bliver lidt for normalt, at man bare tager den der og klasker den ned. Så vi vil gerne have en, der er lidt mere sådan tårnagtig i en slim petit. Præcis. I stadig valgt at lave noget rundt i stedet for at lave en anden form. Det kunne man selvfølgelig også have gjort, Miki. Det siger du lige lidt sen. Skal vi have noget ind her? Hvad med nogle knuste makroner? Hvad ser vi her, Miki? Det er jo meget klassisk. Ja, klassisk godt. Okay. Sødt. Og noget, der er sødt. Sødt. Og noget, der er lidt surt. Noget, der er surt. Fuck, det er det. Der er no way. Fordi lige nu har I mange søde ting. Så vi kommer til at mangle noget, der er surt. Noget, der er frisk. Det har vi Tobias, jeg bruger for hjælp. Jeg har ikke nogen negle. Nej, men jeg har ikke nogen muskler. Jeg tager kniven. Nej. Jeg får fucking stress. Må jeg godt bide i den? Ja, vi har delt sammen før. Du giver mig stress! Ja, det kan jeg ikke. Jeg har tabt den. Jeg prøver lige med en. Jeg tror, det er nemmere at skære dem alle sammen på en gang. Men det tror jeg også, men så har jeg også bare lidt en form, jo. Jeg kan gå efter. Jeg prøver. Ja, så hvis man bare lige bliver rundet ved toppen, ikke? Ja, ser du. Er det flot hjerte? Lidt større herovre, ja, den her. Men det gør ikke så meget. Jeg er også bare bange for at ødelægge det hele. Går den her kærlighedserklæring til nogen, du kender? Det går så op, ikke? Vi er så gode makkere, så... Robin. Og vi kommer til at vinde det her. Det er kærlighed, ægte kærlighed herovre. De her sølv pyntet dimser ind i rosen. Kan du godt lave en rose? Ja, jeg er presset. Jeg føler, der skal noget mere bid i. Der ligger nogle valnødder. Hvis jeg hakker dem med en kniv, så der er noget lidt mere, ikke kun sødt. Skal vi tage det? Ja, vi gør det. Så henter jeg. Okay, hvad var det? Valnødder. Ja, jeg skal prøve at lave nogle roser nu. Jeg har lavet roser før, men jeg tænker godt, jeg ved, hvordan man gør. Kan du godt lave en rose? Ja, jeg har brug for hjælp. Med hvad? Med at jeg må hakke ned i bordet. Nå, men jeg har et her. Nå, godt. Hun tabte lige sin et eller andet. Jeg håber ikke, den smager græs. Ja, de skal nok blive rigtig gode. Hakke Hans. Har vi en skål mere? Vi skal have en skål mere. Vi skal have chokolademus i. Mus i? Du har styr på, hvordan smagen bliver, ikke? Hvordan smagen bliver? Ja, det er bare lort sammen. Nu laver vi sådan en mus på bunden her, der ikke sådan er mega
mega kraftigt. Hvad er det der? Det skal du ikke sige spørgsmålstegn ved. Det er jo ikke, hvordan det ser ud nu for helvede. Nej, det er marengspulver. Hvad er vandet op med? Det er mælk. Lad være med at stikke snuden ned i. Det ser bare lidt klamt ud. Det ligner, at du har taget nogle makroner og knust dem blandt med mælk og lavet en makron. Du har bare ret. Det er fordi, vi vil have noget knas i bunden. Det er jo ikke knas, det er jo mos. Det bliver knas, der er crunchy. Vi putter mere i jo. Det ligner hundemad. Lad du være med det for helvede! I har 20 minutter tilbage. Ja, og det skal vi nok nu. Men det er godt gøre det. Det er fandme godt at vand, det er. Plejer man ikke en lavkage at have en bund ned? Det er bunden, dit idiot. Det er fordi, vi kører sådan en hybrid cheesecake. Kan man vende den på hovedet? Ja. Det skal vi ikke gøre her. Hvad sker der her? Det er flot. Tak. Jeg skal sige, det er flot alligevel. De har kun sagt det. Det er bare to chokoladebunder om hinanden. Hvad er der imellem her? Ikke noget. Det er bare en dobbeltbund. Vi begyndte at løfte, og så begyndte så at give dem i stykker. Og vi kan godt lide høje, kan jeg? Ja, kan godt blive tør. Jeg får total præcisionsangst lige nu. Se her, der er både noget sødt, så er der noget, der er blødt, og så er der også noget, der er lidt frisk i det. De har faktisk godt stil, hun. Det ser flot ud, altså. Men det er næsten sådan, at de bruger så mange kræfter på at gøre det pænt indvendigt. Jeg har nøje på. Miki, må du godt fortælle os, hvordan man laver en rose? En rose, det man ligesom starter med, det er midten, det her. Det er dutten. Det er dutten. Og så kan man se, hvordan den former sig. Og så fortsætter man faktisk bare med at blive ved med at lave sådan nogle store, fine blade. Kan du se det? Og så kan man lige folde de her lidt ud, ja, så de får lidt mere liv. Og det gør man så, indtil man synes, man har den størrelse, man gerne vil have. Og så har du en blomst. Nej, hvor er det flot. Men fordi du ikke må få den, så tager jeg den her. Vi skal ryge videre. Ja. Fuck nu derude, jeg ved ikke, fuck, de har gang i, mand. Hvad fanden er det her, du har gang i der? Det er chokolademus. Nej, kom med den, kom med den. Kasper, Kasper, Kasper. Hvad så? I kigger væk. I kigger væk. Du vil vælge alting. I stresser sygt meget. Ja. Nu går I væk. Nu synes jeg også, at I tager lidt afstand her. Ja, undskyld. Der er for en mindre. Ja, bare tage. De gør det da meget godt indtil videre, eller hvad? Jeg synes, der er mange ikke fuldstændige planer. Det virker lidt til, at der er nogen, der bare lige tænker, nu bygger vi en kage. Gør vi sådan her. Men uden egentlig lige at tænke over, hvad de laver. Jeg synes, det er meget fedt at holde rød laver sådan en hjerte. Ja, det er meget nice. Ja, det er meget lækkert. Jeg kan godt lide, at der er nogen, der tænker ud af boksen. Jeg tænker, den skal ikke være rund nødvendigvis. Nogen laver en form. Nogle gør det lidt mindre. Man kan også sige, jo mindre kagen er, jo mindre overflade er der også til at pynte. Og vi har ikke så lang tid tilbage. Så det kan godt være, rød de laver en hjerte, de sejer på den måde, sådan noget, men de skyller deres skål ren med Faxe Kondi. Det er løgn. Skal vi vaske den der? Har vi noget? Og her er vi herude. Det er genialt. Det er genialt. Det er der ikke også, det er kaldt. Ja, der er der også. Vi skal skylle den med Faxe Kondi. Det er smag. Det er smag. Alt er smag. Jeg bliver lidt nervøs for grønt hold. Okay, det er okay. Fik fjerner på den? Nej. Nej, det kan du så. Nej, Kasper, hvad har du lavet? Jeg skulle smage, hvordan det smager. Hvad er det? Det er velvet spray. Det er kakaosmør, som man sprøjter på en iskold kage. Jeg har ikke været tid til det der. Nej, okay. Det var velvet smør. Jeg ved ikke lige helt, om det er sundt at spise velvet spray. Nej. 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 Men Kasper, han... Han kan godt finde på nogle mærkelige ting nogle gange. Ja. Ja, Kasper. Er der point for svin? Kasper er vel bare Kasper? Ja, Kasper er bare Kasper. Men der er faktisk ved at være et kvarter tilbage nu, så jeg bliver nødt til at sige det. 3, 2, hvad mener I? 1. Nej, stop! Halvdelen af tiden er gået. Slå dig ihjel. Jo tak, chef! Jo tak! Fuck, nu er det altså nu. Vi dropper det der. Kan vi ikke? Kan vi ikke? Vi bruger for lang tid på det. Jeg tror ikke, den skiller. Åh, det, jeg tror faktisk, den er skilt. Ja, den er lidt nøjere nu. Ja. Det synes jeg er rigtig godt. Sådan der. Læg det der på. Læg det der på. Det er skide godt. Skynd dig, for jeg begynder at græde. Det her er faktisk meget jævnt. Det kan jeg godt lide. Nej, nej. Pas på, ja. Åh, mit hjerte blev knust der. Jeg kan ikke tage det her. Vi pynter os ud af det. Finish, finish, finish. Dejligt at se jer. Ja. Vil du hjælpe mig? Nej. Har du prøvet det før? Ja, ikke lige sådan en her, men jeg tænker at begynde at hælde af min force lige nu. Åh, oh, du er simpelthen fantastisk. Ja, ja. Hej, dreng. Hej. Er det pistache, kage vi er ude i? Det ved du, det ved jo. Du gør det, som du laver kajkager. Det er min også. Og så ovenpå med ham her. Det er simpelthen lykkes. Lad os bare prøve. Nu giver den gas. Wow, min skat. Hvor er det romantisk at kigge på, hva'? Hvad med det her udenom? Er det meningen? Nej, det godter vi. Hvor er I sindssyge. Jeg tror, jeg ryger hjem på den der. What? Har I lavet det der? Ja. Nu kan det gå meget galt. Jeg vil være forsigtig med den der. Ja. Er du sikker på, at vi laver sådan en... Vent, vent, vent. Det er sindssygt. Er det det? God teknik.
Der er 7 minutter tilbage. Pis det her, det er noget rigtig pis det her. Problemet er, at nu begynder vi at stress, og det er det farligste man kan gøre. Og alle har brugt fondant, og wow, nogle kager de har, Lærke. Ja, men jeg ved det godt. Hvordan har de rullet dem ud? Jeg ved det heller ikke, men de er bare gode. Det må vi give dem credit for. Og så må vi håbe, at vores snit er der. Finist er ikke særlig pæn, men jeg tror, at vores kage smager godt. Ja, det tror jeg også. Måske lidt tung i det. Nej, for vi har bær. Ja. Vi mangler ret meget, for vi er færdige med kagen lige nu, faktisk. Gør noget, du vælger, for jeg er bange. Ja. Nej, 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 var det flot. Ej, det er så glad, du siger, for vi har krise. Ej, men det er fordi, når man ser i kontrast til de andre, ikke? Ja, okay, grøn, men det er grøn, ikke? Jeg spørger lige, hvad er der? Det er fucking godt, det her. Ej, hvor er det dumt. Vi er helt nede, tror jeg, vi er så gode derhenne. Ja, jeg laver lige en lidt finish her. Ja. Det ser fandme godt ud, Mikkel. Ja. Prøv at sgu. Ja. Vi er ikke så tilfredse lige nu. Også fordi jeg kommer til at ødelægge D'et der. Nej, vi kan ikke bruge bogstaver. De er for våde, mand. Ej. Shit, hvad med den her? Vi har brugt tid på den uden at bruge den. Du kan bare køre den rundt sådan der. Fuck det, mand. Vi er nødt til at lave et eller andet, så den ser lidt pænere ud. Vi er færdige. Så. Er vi været færdige? Ja, ja. Nå, man bruger ikke hele tiden til eksamen, hva'? Nej, det gør det ikke. Er vi simpelthen done, IQ? Jeg mener det. Jeg tror, du kunne høre deres begejstring, de ikke siger noget, der ville sige. Ja, ja. Det synes, dem baby med hjertet, ja, de kommer til det. Det er faktisk det. Men det her, det er nok, de synes, det er æstetisk flot. Præcis. Prøv at se, de rene linjer i godset her. Det er strukturen. Det er sådan der. Hvad fanden sker der her? Hvad er det, du fandt på nettet, eller hvad? Hvad fanden har du lavet? Wow, det dufter af pang-pang. Ved du hvad, den dufter af kawaii! Ja, det er det godt. Ja, det er cute. Sagde du, hvem er det? Ja, undskyld. Der står super sommer. Super sommer? Vi prøver at score nogle billige point. Nej, det gør ikke. Ej, jeg synes virkelig, det er godt. I kan da også finde ud af at pynte lidt. Pia, yes. I ved godt, der kun er 3 minutter tilbage. Ja, og vi er lige ved at stress. Videre til næste bord, der er kun 2,5 minutter tilbage. Nu fucker han den op. Yes! Nej, jeg er sød. Nå ja. Ja. Skal vi hænge på den anden side også, måske? Ja. Det er pisse godt, det der. Ja, det er faktisk ikke dårligt. Ja, på siderne, måske. Jeg prøver at lave en kant hele vejen, hvis jeg kan nå det. Jeg vil heller ikke prøve, hvis jeg kan nå det. Skal du også nå det her på? Ej, det tør jeg næsten. Det kan vi ikke nå, kan vi? Nej, det kan vi ikke nå. Det ligner lidt, den er blevet for gammel nu, ikke? Nej, det, kom nu. Sådan er det. Faren, den smelter af i vores våde komponenter. Der er 2 minutter tilbage! Fuck. Scheisse! Det er sindssygt. Okay, det kan vi godt nå. Det kan det noget, det der. Hvorfor står der 7? Det er en fødselsdagskage. Men 7 år! Der kommer et tidspunkt, hvor de bliver 7, ja. Vi træner noget på bordet med gul. Tag den her. Nej, ikke den. Jo, jeg lover det på. Hvis vi laver striber hele vejen hen. Så vi går sådan her. Så kan vi lave sådan nogle. Jeg tænker, det er sådan det der er her. Why? Ja, okay. Jeg er faktisk virkelig imponeret over det der, det vil jeg sige. Ja, vi er også selv. Jeg håber, den smager godt. Det håber jeg også. Drenge, ved godt, der kun er cirka 2 minutter tilbage. Er I ved at være færdige? Ja, færdig. Er I færdige? Jeg vil lave kage mere her. Hold nu op. De er altså flotte, de her. Det er dig. Det er jer to. Det er også to. Det er to, der kører sig. Hvad er det der? Det er bare lidt ekstra kage. Er der ikke græs indeni? Det er tabt. Lad os lave en bold. Hej, jeg hedder Tarni. Ej, hvor klamt. Sådan. Prøv at se her, hvad jeg gør nu. Og så puster jeg. Okay. Er du klar? Ja. Det er da okay, eller hvad? Det kan jeg ikke finde ud af. Okay, skal jeg lige lave endnu en rose måske? Hallo alle sammen, der er kun 10 sekunder tilbage. Nej. Ej, det når vi. Ej, det når jeg ikke. Det gav faktisk en del der. Fuck, nej. Nu er det kommet, jeg bliver kommet. Ej. Kan vi redde det? 4, 3, 2, 1. Er I tilfredse med jeres kager? Ja, det er fint nok. Ja, det er okay. Okay. Altså, jeg ser nogle rigtig fine bud, rent udseendemæssigt. Ja. Men det tæller jo også, hvad der er inde i. Skal vi bare komme i gang med at smage dem? Skal vi gøre det? Ja. Ja. Jamen, lad os starte med lyserødt hold. Please. Nej. I har skrevet Super Sommer på den? Ja. Så I ved godt, at vi lige har lavet en musikvideo, der hedder Super Sommer. Ja. Har I det? Så skal vi selvfølgelig have bær, der passer til farven, og så tænker vi, hvad passer godt til bær? Chokolademus. Der er lige nogle enkelte steder, hvor jeg synes, at den mangler måske en lille bitte smule. Men er vi enige om, at den er flødeskum, den er totalt skilt? Ja, den er en lille bitte smule skilt. Den ser en lille smule grønne ud, men det kan jo være, at den ikke smager skilt. Den er lidt blød, men det betyder jo ikke, at den ikke er pæn indvendigt. Jeg smager både chokolade, jeg smager den her vision, I har omkring et svært dansk sommer. Fordi I har så mange bunden, I gør, så den bliver en lille bitte smule tør. Prøv at lade den smager knaldhamrende godt. Ej, var det godt! Jeg synes faktisk, det er et rigtig godt bud på en super sommerkage. Tusind tak! Så vil vi gerne se blåt hold. Den er fin, hva? Det er jo total baby shower vibe. Det er simpelthen fordi, jeg skal være far. Og Mikkel, han synes, det var en god idé at lave en børnefødselsdag. Ja. Okay. Og jeg synes, det blev rigtig godt. Hvad er der inde i? Kagemus. Og så er der noget Nutella. Der er nogle blåbær. Er det mig, eller er flødeskummen en lille smule skilt?
Når fløden begynder at afgive væske, så er det fordi, nogen har pisket den for hårdt, og så vil væsken gerne trække sig ud af den. Mm. Den tager jeg på mig. Der er lidt mere mush-mush i den her. Det kan jeg godt lide. I har valgt at bruge en vaniljecreme. Ja. Det, jeg smager meget, det er, det er sødt. Det er bare sødt. Ja, det er rigtigt. I har også brugt rigtig meget sukkerpynt. Og det er jo også med til at søde kagen. Er I vant til at bage? Nej, vi har aldrig bagt før. Så synes jeg faktisk, det er et rigtig godt bud. Ja. Lad os give min hånd. Ja, det kan godt være stolt af. Godt klart. Hold rød. Kom herop med jeres kage. Hej. Jeg er faktisk ret vild med, at I har tænkt, at vi skal ikke aflevere en rund kage. Jeres fondantarbejde er meget flot. Til gengæld så har I overpisket jeres fløde lidt, så den begynder at væske. Men ellers så synes jeg, at det ikke er dårligt. Hvad er der inde i? Inde i, der har vi en rigtig, rigtig lækker start, som der er lige fra mors fødselsdagskage af med hindbærsyltetøj, med flødeskum, så et lag med lækre danske jordbær sammen med chokolademus. Wow. Ja, ja. Meget fint snit. Nu vil jeg bare lige spørge jer. Hvad tænker I? Det smager meget godt. Jeg synes også, det var god. Når man tænker over, hvor lang tid I har haft, og man tænker over, hvad for nogle råvarer I har haft til rådighed, så vil jeg faktisk sige, at den smager pishamrende godt. Woo! En god balance imellem det syrlige, og det søde, og det cremede, og det bløde, og alting. Rent smagsmæssigt, der spiller den her kage bare fuldstændig. Meget flot. Så vil vi gerne se det gule hold heroppe. Vi har taget inspiration af omgivelserne, selvfølgelig den danske sommer. Vi har noget crunch, vi har noget sødme, vi har noget syrligt. Vi har noget kagecreme, noget flødeskum, noget bær, noget makroner. Ved første øjekast, så er det her fandme en pæn kage. Tak. Det er første gang, vi laver sådan en. Virkelig, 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 virkelig pæn kage. Der er lige sket lidt her. Der er lige en kniv, der lige har sagt. Nej, nej, nej. Det er en meget, meget, meget flot snit. Den er en lille smule tør. Same, det var det, jeg tænkte. Lidt mere creme, fordi rent smagsmæssigt, både med de her brumbær, som er dejligt friske, dejligt syre, der er den her meget søde makron, der også giver noget crunch. Kagecremen, der mangler bare lige en lille smule. Lidt mere creme næste gang. Vi vil gerne se orange hold heroppe. Den er fin. Fortæl lidt om jeres kage og jeres idé. Vi er inspireret af La Glace. Vi vil gerne kreere en klassisk lavkage. I vil gerne op og ramme La Glace-niveau. Skulle man ikke gøre det så godt, man kunne? Det er rigtigt, det er rigtigt. Marcipanarbejdet lagt ganske fint på. Den buler lidt. Ja. Nogle få steder. Indeni, der har vi gået lidt sådan klassisk lavkage-agtigt. Creme, flødeskum. Ja. Vi er gået efter meget sødt, fordi at vi synes, I er søde. Så har vi et lille lag Nutella. Og så har vi puttet lidt knuste hasselnødder. Det er flot. Den er meget flot. Altså, kender I den her lille slikting, der hedder en Frère Rocher? Ja. Den smager præcis som en Frère Rocher. Et eller andet sted, der kan det faktisk noget. Der er ikke så meget creme, men den smager som en Frère Rocher. Og det er ret svært at ramme. Det er rigtigt. Og det er rigtigt. Så vil vi gerne se grønt hold op. What? Hvad er det der for dine øjne? Det er frøøjne. Det er for at blive et med ens kage. Så vi valgte at gøre det. Vi fortæller lidt om jeres kage. Ja, vi har jo med en fagmand at gøre, så jeg vil sige, der er tænkt lidt over tingene. Bunden er lavet af noget marengs. Makroner. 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 Makroner, ja. Vi tænkte, der skulle også være lidt knas i. Så har vi lavet nogle lavkagebund, hvor vi også smidt lidt syltetøj og flødeskum ind i, for at give det lidt syre, samtidig med det søde. Der er en fortælling i den, jo. I stedet for bare at køre grønt top, som Ola har gjort, så har vi valgt at lave en mose. Det tænkte vi kan. Ja. Så det er en meget brugt mose. En mudret mose. En mudret mose, fordi at det skal fortælle, det er, at selvom man kommer fra en klar mose, så er man... Hvad var det, vi bedte om, det hedder? Der er haletusser, og du kan vokse op og blive et smuk frø. Det er Mika og Jasmin. De kommer fra en mose, men de er med at finde hinanden på en eller anden måde. Ej, det er faktisk virkelig smukt. Den er meget interessant. Yes. Den er meget blød, hva'? Ja, det er en mose. Det er bare... Det siger man, det gør ikke noget. Så bare forestil jer, at I bider ned en frø. Okay. Det irriterer mig lidt, at den faktisk smager godt. Præcis. I har nogle gode konsistenser. Den der makronmos, den er en lille smule ulækker i min mund. Ja. Men den smager stadig godt. Jeg tror måske bare, at vi skal sige tak for kage. Det har været spændende at smage på jeres kager. Nu skal jeg ligesom finde ud af, hvem det er, der går videre. Ja. Det er rigtigt. Og hvem der skal hjem. Så skal vi lige gå over... Ja, det skal vi. Det skal vi lige. Vi ses lige om 5 minutter. Okay, overordnet. Hvordan synes du, niveauet er? Det har været rigtig, rigtig, rigtig fint niveau. Jeg synes, der har været nogle rigtig flotte kager. Der har været nogle lidt alternative fortolkninger af en kage. Men når du tænker på, at kagebagning og pyntning måske ikke er deres første værv, så har de gjort det ret godt. Har du tænkt lidt over, hvem der skal videre og hvem der skal ud? Jeg vil helt klart sige, at når man sådan ser over feltet, så er der en meget klar vinder. Men når vi så kommer til at skulle sortere nogen fra, så ligger det meget, meget, meget tæt. Der kommer det til at pege hen på, om det er smag eller om det er kreativitet. Men skal vi ikke bare komme hen, hvis du har nogen i tanker? Jamen lad os gøre det. Fedt. Åh, venner, for Søren. Næste gang, der er det jo semifinale. Det er jo ikke alle, der kan få lov til at gå videre. Vi har smagt, vi har snakket og vi har bedømt. Det er jo 4 hold, der går videre.
og to, der ryger ud. Ja. Det stod meget tæt. Ja. Det hold, som vinder de her mesterkager forklæder, og samtidig også en direkte billet til semifinalen, det er... Det er gul hold! Yeah! Det er tillykke til gul hold. Tak. Næste hold, der går videre til semifinalen, er... Orange hold. Tredje hold, som går videre til semifinalen, er... Rødt hold. Yes! Så tillykke til rødt hold, tillykke til orange, tillykke til gul hold. I er jo direkte videre til semifinalen. Så har vi lyserødt hold, blåt hold og grønt hold tilbage. Der var meget forskel på jeres kager. Der var nogle steder, hvor de ligesom peakede på nogle ting, og så var der nogle steder, hvor de peakede andre steder. Så det er lidt, hvad har vi følt på dagen. Det hold, der er videre til semifinalen, det er... Grønt hold. Yeah! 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 Det vil altså sige, at lyserødt og blåt hold desværre går hjem. I gjorde det altså virkelig godt, venner. Ja, tak, tak. Ja, det er godt. Det er godt gået. Godt er det. Hold da op for noget lavkage-lavning. Nu har vi simpelthen 8 mennesker tilbage i det her gameshow. Men vi har jo lige 4 herovre. Skal vi ikke lige komme over til dem? Er det okay, Tobias? Nej, det er absurd det her. Jeg er dårlig taber. Åh, ja. Det er ked af. Er der nogen, I hæpper på her? Jeg hæpper på Cap. Yes! Oh. Jeg skal op her, far. Jeg hæpper på den, der vil bruge pengene mest fornuftigt, hvis jeg skal være helt ærlig. Kasper, han vil gerne lave sit løbehjul færdigt. Er der sunshine et løbehjul, du får for dit penge? Det bliver fandme sej. Vi siger i hvert fald tusind tak til Blåt Hold og Lyserødt Hold for at være med i Shaz & Mikas gameshow. Hej hej. Og tusind tak til dig, Miki. Jamen selv sagt, det har været en kæmpe fornøjelse. Du var god til at bedømme. Tak. Det vil jeg sige. I næste afsnit står den på sjove konkurrencer i et kæmpe lejeland. Glæd jer! Husk at se med og skriv ned i kommentaren, hvem du hæpper på.